Jeg ved ikke, hvem du er, og jeg ved ikke, hvad du vil. Men hvis du er ude efter en løsesum, så kan jeg fortælle dig, at jeg ikke har nogen penge. Men jeg har noget andet. Jeg har et helt specielt sæt færdigheder. Færdigheder, som jeg har lært mig igennem en meget lang karriere. Færdigheder, som gør livet til et mareridt for sådan nogle mennesker som dig. Hvis du lader min datter gå nu, så slutter det her. Og jeg vil ikke lede efter dig, og jeg vil ikke jage dig. Men hvis du ikke lader hende gå, så har jeg tænkt mig at lede efter dig. Og jeg finder dig. Og så slår jeg dig ihjel.